Velkommen til endnu et afsnit af The German, vejen mod Champions League. Vi er jo kommet til Swansea. I sidste afsnit, der så vi, hvordan, vi var blevet iransk landstræner. Og nu er vi tilbage i Swansea, i det walisiske. Og siden sidste kamp, hvor vi spillede mod, var det Charlton Hull? Og Charlton Ipswich? Yes. Tror jeg, lad os sige det. Så er det gået lidt ned ad bakke. Vi tabte 2-3 til Hull, 2-2 mod Middlesbrough, 1-0 over Sunderland og 1-1 mod Preston. Preston var egentlig okay, fordi at Preston ligger nummer 1, så det var faktisk et godkendt resultat. I dag skal vi spille mod Sheffield United på udebane, og så har vi en udebanekamp mere mod Nottingham Forest. Sheffield United, undskyld, ligger nummer 8 i tabellen, og Sheffield Nottingham Forest ligger nummer 16. Vi ligger pt. Nummer 6 i tabellen, det vil sige, at vi faktisk er med i kampen om en playoff-plads til Premier League. vi er 11 point fra nummer 1. Jeg tror ikke, vi når førstepladsen i hvert fald, men en playoff-plads vil jo heller ikke været dårlig at få. Jeg har sat dagens hold. Vi har en ny mand i truppen, som hedder Scott Cobb, og han er rykket op ned fra mit U23 hold, og kan faktisk få en debutkamp i dag, hvis han bliver skiftet ind. Vi har det småskader hister her, vi har nogle spillere, der ikke er helt fitte. Vi har, Ahmed Haksai, som er skadet. Vi har Robert Taylor, den finske højreback, højkantspiller, han er skadet. Og så har vi lige Roy Fair, som også er skadet. Så vi er lidt en tynd trup i dag, men med lidt hjælp fra B eller U23 holdet, så har vi da fået nogle udskifter. Jeg regner med, at Brandon, han skal ind og spille nogle minutter for os. Jeg synes, at hans træning har været rigtig god, og jeg tror faktisk, at han er klar til at komme i kamp for os. Kom så, drenge. Jeg tror på jer. Der er ingen tvivl om, vi skal have hentet en venstre kantspiller, fordi det mangler vi så meget. En venstre kantspiller, eller en venstre indvendig angriber, har vi overhovedet ikke i vores trup. Og det er et af de punkter, vi skal ud og forbedre. Der er et transvindue, der er åbent nu. Jeg skal lige undersøge, om det er for lejeaftaler. Du er tæt på. For lejeaftaler internt i England, fordi så kunne det godt være, at bare finde en eller anden ukendt venstre midtbanespiller for at få det hul fyldt ud. Nå, vi kommer godt fra start. Eller, vi er lidt presset, men har haft lidt chancer. Doyle, Kate. Der kom stolpen. Nej. Tæt på. Det går også lige måske lidt hurtigere. Sådan der. Kom så. Vi har presset. Vi har overtaget på kampen. Vi har flere skud. Godt at se. Skip. Jones. Doyle. Wright. Og Doyle igen. Tager posten. Og Rosso. Der er straf. Sådan der. Tommy Doyle tager straffesparket. Den sætter han selvfølgelig ind. Sådan, mand. Sådan. Det er vigtigt. Det er så vigtigt, mand. Nu er på femtepladsen. Vi kravler lige så stille opad. Det er godt at se. Det er eddermame vigtigt, mand. Kom så. Nu skal vi lige holde noget solidt forsvar her. Kom nu. Døjt igen. Sådan. Jones. Ud til right. Jones. Kate. Nej. En lang aflevering op. Og Molder, han tager den heldigvis lige i sidste øjeblik. Jernspark. Tæt på, de scorer. Ja, femtepladsen. Vi begynder at spille os i playoff.
Det er lækkert at se. Kom så, drengene. Jeg er tilfreds med det her. Men der er altså ingen tvivl om, at vi skal... Den der venstre kant der, altså hvis vi bare havde den til at kunne fungere nogenlunde. Den fungerer nu, men Kait, han er jo en offensiv midtbanespiller. Han kan ikke spille i kant der. Det duer ikke. Ikke for ham i hvert fald. Så jeg håber, jeg finder en snarest muligt. Eller så kan det jo godt være, at vi skal ud og finde en på fri, hvis vi kan det. Det kan jo selvfølgelig også blive nødvendigt. Hvad har vi? Toni Correa, han spiller ikke særlig godt. Boye Bastón, kom ind. Han er ikke helt fit, men nu får han lov til at lige at prøve at spille lidt. Jones er træt. Jeg kan ikke sætte Kate ud, vi har ikke andre. Jo, det kan vi så blive nødt til. Så er Bastón dernede. Johnny Drysdale. Og Marcin Olsson. Nej. 6,6. Scott Cobb, kom ind nu. Han får lov til at spille nu. Det er fint. Vores unge, 18 år, der får debut. Kan godt gå hen og blive en stor spiller. Det er skidt, det er skidt, det er skidt, det er skidt. Kom nu. Det er galt. Den har jeg set inden. Kom så, drenge. Scott Kopp har fået en advarsel. En debutkamp for første hold, det er ikke godt nok. Azoro, Kait, Kopp. Han spiller godt. Drysdale. Assist for den unge her, op til Drysdale, der scorer sit tredje sæsonmål. Det er vigtigt. Det er sindssygt vigtigt. 27 skud. God skudstatistik. Desværre kun to mål. Bøjer. Ja, ja, det er fint. 2-0, sikker sejr. Fantastisk. Sådan der. Så næste kamp er mod Nottingham Forest, og som jeg siger, der er jo Bloody Forest. Der er mange, der ikke kan lide dem. Ja, det bliver spændende at se. Cobb debuterer som professionel. Han bliver så vild. Han bliver så vild. Han har kontrakt til den 30. Jeg tror faktisk, vi vil forlænge med ham med det samme. Overlevelsen. Sådan. Forlæng med ham 4 år. Perfekt. Ja, jeg vil vende tilbage lige om lidt med en kamp mere. Det bliver mod Forest, som sagt. Og forhåbentlig har jeg skaffet en venstre midtbanespiller. Det kan man da håbe. Vi ses om lidt. Ja, så er vi klar til næste kamp mod Nottingham Forest. Vi har lidt problemer i forhold til at forlænge kontrakter. Mange af førsteårsspillerne, deres kontrakter udløber her til sommer, og det har svært ved at lige at forlænge dem. Så det er ikke særlig godt. Jeg har lige tilbudt en masse nye unge spillere noget lejeaf eller prøveperioder her, for ligesom at se, at vi kunne finde nogle nye gode spillere. Nogle spillere kommer fra nogle af topklubberne, der er blevet frigivet, som de har valgt ikke at forlænge med. Så jeg har lige været ved at kigge lidt igennem, om der var nogen, der var interessante. Og lige umiddelbart, så tænker jeg, at Tom Heath fra Arsenal kunne være interessant. Juan José Montero. Det er svært at sige. Jeg tror i hvert fald, at ham her Tom Heath, han kan godt bruges til et eller andet. Jeg har ikke engang råd til at lave kontakt med nogen spillere overhovedet lige nu. Det bliver i hvert fald godt, når vi kommer til at rykke op i hvad hedder det, en... Hvis vi rykker op i Premier League, så får vi da nogle penge i hvert fald. Det skulle være sådan noget helt, lige meget hvad.
få nogle penge til en kommende sæson, så vi kan forbedre holdet. det ser ikke for godt ud lige nu i forhold til forbedring af holdet og den fremtidige økonomi for klubben. 34 millioner falder lige så stille. Vi skal op og se, om vi kan få nogle penge igennem noget. Altså, vi får i hvert fald rigtig, rigtig mange penge, så rykker op. Jeg tror, det er en milliard i TV-penge, vi får, eller sådan noget. Det er helt vanvittige summer. Så det er klart, hvis vi rykker op, så tror jeg, at pengene de kommer også. Så det bliver jo interessant. Det kan være, at vi skal tage sæsonen med ned til championship. Det er ikke godt, tager vi også. Ingen tvivl om det. Fordi vi får stokkepryl i Premier League, er jeg bange for. Når vi skal op mod United og Tottenham og så videre. Nå, vi må se. Nu skal vi først lige spille op. Stiller med stort set samme hold. Det er faktisk samme hold som seneste kamp. Jeg synes faktisk, de gjorde det godt. De spiller ved på banen. Så jeg tænkte, at vi fortsætter simpelthen med det her hold. Og i og med, at Forest ligger nummer 16, så er det en kamp, der skal vindes. Det vil jeg da sige. Så det går vi efter. Vi ligger nummer 6. Vi rykker lidt ned efter, at de andre hold fik spillet deres kampe efter sidste runde. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå det her. Kate Carrera. Ui, kom nu. Kate. Det er bare tæt noget her til sidst. Det er bare rigtig, rigtig tæt i de her kampe med at få de her playoff. Sådan en playoff, det kan jeg ikke have. Altså, det bliver sådan noget med sidste minut og alt muligt. Og spille to semifinaler og sådan en finale. Tror jeg, det er. Ellers er det en semifinale og sådan en finale. Nej, den dur. Jeg bryder mig ikke om det. Ja. Nu ligger vi ikke til oprykning. Eller til playoff. Super. Vi skal lige holde op med det. Forlange noget mere. Kom så. Lad os nu lige få noget gejst ind i det her hold. Vi er 10 point for anden pladsen, også sker direkte oprykning. Hvor Aston Villa ligger lige nu. Nå, de ligger så nummer 1 nu. Nu er vi 12 point for anden pladsen. Kom så. Ja, vi har... Hvor mange kampe har vi spillet? 46? Ej, vi bliver presset lige nu. Det er ikke godt. Ja. Det er skidt det her. Det er jeg slet ikke tilfreds med. Kom så. For langt mere. Ja. Nu må vi se. Der sker ikke så meget. Så. Langt indkast. Jones. Skyd. Opfølge. Dum frispark. Kom nu. For pokker. Nå, Jones, du ryger ud. Celine ryger ind. Baston ryger op i angrebet. Og som Carol ryger ind. Nu skifter vi. Tager 3 udskiftninger. Der skal ske noget nu. Vi skal op og vinde. Vi skal vinde den her kamp. Celine skruer. Indskifter en score på direkte frispark. Var det fantastisk. Sådan der. Celina med Jansberg og Soto. Bøjer. Baston.
Sådan, mand. Sådan. Så vender vi lige det vendt på hovedet. Kate, Carol, Selina. Nej, det var sejt. Ja, ja. Femte pladsen igen. Det bliver spændende sidst der. Selina, kan du så skyde? Cooper. Det var to gode indskiftninger, vi fik lavet der. Eller tre. Det er ikke godt. Kom nu, for langt mere. Kom nu. Hvis nu lige vil vinde det her, drenge. Kom nu. Nå. 2-2. Ja, ja, det er okay. Vi skulle have vundet den kamp. Det var ikke nogen tvivl om. Vi skulle have vundet den kamp. På papiret så skulle vi have vundet den. Det er jo klart bedre end Nottingham Forest. På papiret.